Hej og velkommen til den her video her. I denne video her, der skal vi have tømt 360'eren her. Så skal vi have tømt vand ud af 350'eren over i 360'eren her. Og så skal vi have flyttet min diskers herover i, fordi vi skal have lavet noget specielt ved det akvarium herinde. Jeg håber på, at I vil nyde den her video her. Så mens vandet det er ved at blive pumpet over i et andet akvarium her, så vil jeg lige have fanget alle flydeplanterne op, så jeg ikke får dem med over i det andet akvarium, fordi her på de her flydeplanter her, der kan de der små ormeting, lignende ting, de kan godt have lagt æg heroppe i, eller være her i, så dem vil jeg helst ikke have med over i et andet akvarium, fordi så flytter jeg jo bare problemet over i det næste akvarium. Så det gør vi bare ved at lige at skovle vandoverfladen her. Og så går planterne her i. Det vil jeg ikke lige tage jer med igennem det hele her, så vi ses lige om lidt igen. Der kan I se de der små lortedyr. De er som sådan ikke noget skadefulde over for fiskene på nogen som helst måde. Der er faktisk også nogle fisk, der kan finde på at spise dem. Men det der er problemet med dem, det er, at de spiser rejernes æg. Og nogle gange kan de også finde på at spise selve rejen indenfra af. Og jeg er ikke interesseret i, at rejerne de skal blive spist. Det er sådan set nogen, der gør rent for mig, og det er også noget, mine diskers de kan svømme rundt og jage. Og jeg har lagt mærke til, at rigtig mange af mine rejer, min rejebestand er i hvert fald faldet drastisk. Så de skal bare aflives, de der lortdyr der. Man kan godt se på, hvor mange jeg har, at jeg har haft rigtig mange rejer i mit akvarium. Så de skal bare dø, skal de. Så tiden skulle komme til, at vi skal fange nogle diskers, så det bliver spændende, så jeg kan fange dem her i. De er lidt glade for den her trærod her. Det kunne godt være, at jeg skulle tage dem op først. Ligesom vi ikke godt kan rykke dem. Yes, kom her, fiske. Kom. Ej, ikke to på en gang. Ikke to på en gang. Ikke sådan. Det er de absolut ikke glade for, det her. Flot fisk. Ja, deroppe, så den der. Så her i vej. Tak. Nu er det sørge en sød fisk. Hvor har vi den næste diskers, vi skal have fanget? Vi tager fisk. Nu har du fået nogle skrammer på det fine skid. Det kan jeg så godt være, at jeg skal tage den her skrammer ud herovre. Ved du hvad? Jeg vender lige tilbage til jer lige om 2 minutter. Jeg skal lige have trædet det her, sådan her kæmpe ro. Og vi vil lige pille træroden op, så tror jeg, det går lidt nemmere at fange de her diskers her. Jeg har ikke noget at gemme sig bagved. Jeg skulle lige have tømt den her net her, for at se, om den ikke har fået korn på sig. Her lige der. Lorteord. Det må jeg sgu bare behandle det lige der kom der. Holy. Super. Det er altid lidt nervepirrende at flytte på diskers, fordi de kan rent faktisk svømme så hårdt, at de kan svømme så hårdt ind i glasset, at de rent faktisk kan slå sig selv ihjel. Og det er træls. Det er også derfor det her det er en nervepirrende noget at gøre for mig lige nu, fordi de kan faktisk dø af det her. Så. Man har set, at diskers de har forskrækket sig selv, og så rent faktisk svømt ind i glasset, og så har man fundet en diskers, der er død, fordi den simpelthen har slået sig selv ihjel. Det ønsker man jo ikke for sin fisk. Mm-hmm.
om bagved igen. Nej, de her gemt sig om bag. Så her. Du er en små her. Det skal gå. Hvis der er en nemmere måde at gøre det her på, jeg har ikke fundet nogen nemmere måde at gøre det på, kan I så ikke lige skrive det i kommentarerne, fordi jeg synes ikke, det er sjovt at flytte sin fiskers på den her måde, at de får skader på deres skæld, og det er jeg lidt træt af. Så jeg har fisket dig frem her. Den der. Ja. Super. Nu er det minder her af dig. Find din diskersvinde. Og så fik jeg selvfølgelig noget af det, der ikke var med over i der frem. Så mangler vi kun den sidste herovre i hjørnet. Så vi kan få den fanget ud herfra. Den er gemt så rigtig godt rundt i hjørnet, så jeg kan komme ud med dig. Sådan. Du er faktisk den nemmeste at fange af dem alle sammen. Sådan. Tæller vi for tilskyld. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sådan. Så nu vil jeg, det eneste jeg vil gøre nu her, det er at fylde så meget vand i, jeg kan derovre i, så jeg skal proppe så meget vand i det her kvarm der, og så fylder vi det her op igen. Men det viser jeg lidt senere. Da jeg tømte 63'eren herinde, så tog jeg alle rødder og sten og det op, og tager med over i og få behandlet også, fordi jeg ved ikke helt, om jeg vil beholde det skab, jeg har nu, eller om jeg vil lave noget om, så er det rart, at det hele det bare er rent, inden jeg bruger det. Der er ikke nogen parasitter i eller noget som helst. Det skal vi ikke bøvles med igen. Så jeg tager lige alle de her der småtrærrødder her og det, og propper i akvariet der. Jeg går ud fra, at den her behandling her, den kommer til at tage en 4 ugers tid eller sådan noget inden. For jeg vil være sikker på, at alt er dødt. Altså, ikke rejerne, men og heller ikke planterne, men alle de der lorteparasitter der. Så. Det er bare lige her. Og så vil jeg håbe på, at de fleste planter, de overlever. Sådan her. De her sten her, det er nogle, jeg har købt op i Minimati også. Fordi de er sorte, og det passer meget godt til den sorte bund, jeg har. Så nu er det ikke andet for lige at få fyldt movet akvariet op først. Og så skal jeg fylde det her op, og så kan vi se, hvordan vi skal bruge det der no-par med ting halløj. Så er jeg ved at få fyldt vand i her. Jeg glemte lige at fylde fra starten af, men det gør vel ikke så meget. Det er simpelthen tempereret vand, jeg propper i, så det har det samme temperatur som det, der var i vandet her. Og jeg bruger sådan en smart dimsedut her til at måle mit vands temperatur. Så det er bare at få fyldt vandet op herinde, så jeg vender tilbage igen lidt senere. Hej. Nu kommer det til at lyde lidt sjovt. Jeg tager ned i et akvarium. Nu kan I se dem. Kan I se? De kan kravle rundt op i vandoverfladen, altså på undersiden af vandet selvfølgelig. Så der tror jeg, altså min teori den er god nok med, at de sagtens kan gemme sig i planterne, i flydeplanterne. Og det får vi jo se lige om lidt, når jeg skal sidde og hælde dem her over i akvariet her. Så prøver vi lige at filme ned i bunden af skålen her, for at se, hvordan det ser ud. Så mens akvariet her det er ved at blive fyldt op med vand her, så kan vi lige se, hvor meget vi skal bruge her. Der står, at vi skal bruge 1 teskefuld per 50 liter vand den første dag.
Den anden dag er det en halv teskefuld, og den sidste dag er en fjerdedel. Nå, skal vi så se, hvad der er inde i sådan en pose her? Vi kan lige tage en saks her, og så klipper vi det lige. Åbner vi den lige her for at se, hvad der er inde i den. Der ser ud til at være noget hernede i bunden. Kan du se, hvad der er? Det ligner sådan noget til at holde det tørt med. Og så ligner det, der er sådan en teske med måske. Er jeg så heldig? Der er en teske med. Ej, nu får jeg det ud over det hele her. Det er da ikke godt. Der er sådan en teske her med, som vi skal prøve at dosere med. Det kan vi lige prøve at gå ind og gøre, mens vandet det bliver fyldt op. Nå, skal vi lige prøve at proppe det her gift her ned til de der små lortedyr der. Pakken, der står det jo, der skal være 1 teskefuld per 50 liter vand, og mit akvarium det er 350 liter, så der skal jo 7 i. Men jeg propper lige en ekstra en i, fordi der er jo også, selve spandpumpen, den tager jo også noget vand. Så vi propper lige sådan 8 her i. Det flyder ovenpå. Det kan godt være, at jeg skal drysse det ud i stedet for. Det prøver vi lige at se, hvordan det sker. Det drysser vi lige. Sådan, det var bedre. Men I behøver jo ikke stå og se, at jeg propper 8 skefulder i, så I får se det, når akvariet det er fyldt op igen. Så nu mens akvariet her det er ved at blive fyldt op, jeg har proppet gift i, det ser lidt sjovt ud vandet, det er sådan lidt grumtet, men det er nok sådan det skal være. Så prøver vi lige at proppe derovre, så ser vi, om min teori den er ret i, at de er i de her blade her. Hold op, de larmer. Og hvad sagde jeg? Se der kravler en rundt. Og hvis der er en, så er der nok også flere. Men, der kan I se, hvis også selv flydeplanter kan de der ormehalløj der transporteres fra akvarium til akvarium. Der kravler også en rundt der. Så det er vist meget godt, at jeg også får dræbt dem i mine flydeplanter her. Det er tirsdag i dag, hvor jeg flytter fiskene. Normalvis så plejer jeg at skifte vand ved min fisk. De store akvarium her, det gør jeg om torsdagen. Så igen på torsdag, så vil jeg skifte vand, så skifter jeg 2/3 ned, ligesom man plejer at gøre. Og så begynder jeg på medicinkuren rigtig der, hvor jeg giver den første dag 8 skefulde. Så 2 dage efter igen, så giver jeg, må det være 4 skefulde, og så den sidste 2 dage derefter igen, så giver jeg 2 skefulde. Og så når det bliver torsdag igen, og så skifter jeg vand ned, og så fortsætter jeg bare processen sådan. Og det gør jeg de næste 4 uger, for at være sikker på, at der ikke er nogen æg eller noget som helst, der er overlevende. Så det vil jeg selvfølgelig filme lige 10 sekunders klip til jer, hver gang jeg gør det. Så vi ses igen på torsdag. Kommer lige et hurtigt sjovt klip her, fordi det så jeg lige. Der er masser af flugt fra vandet nu, kan jeg se. Det her det er absolut ikke noget, de kan lide. Det skulle de jo heller ikke. Det er jo sådan set meningen til at dræbe den med, så det er jo, hvad det er. Men det vil jeg lige vise jer, for det synes jeg, det så lidt vildt ud, at der var så mange, der prøvede på at stikke af.